Jamen vores penge, det er at få turister ud til udkants Danmark, hvor vi har vores fokusområde ved Sande, hvor vi har valgt at lave en oplevelsessimulation, som hedder En dag med fiskegutterne. Og det som det indeholder, når man er en dag på en fiskekutter, det er at man får lov til at komme ud og fiske en hel dag med de her fiskere, hvor man også får et indblik i dagligdagen som en fisker ude ved udkants Danmark. Man tilbereder herefter sin mad, som man selv har fanget, eller man får i hvert fald nogle eksperter til at hjælpe en ad og lave det for en. Og så får man også de her sociale relationer til de andre i kysten. Man spiser den her mad, som er tilberedt, og det er så noget, man kan huske tilbage på som enten en familieoplevelse eller. Og så har vi også lavet en ABC-analyse, hvor det her need, det er, at vi vil gerne have flere turister til kysten, som vi også siger vores penge, og så vil vi også gerne have flere muligheder på kysten. Vores approach, det er, at vi tiltrækker turister til kysten ved at tilbyde det her ophold på sådan en fiskekutter her, hvor de kan få den oplevelse. Vores benefit, det er, at man får lov til at komme ud og fiske en hel dag med fiskerne, få et indblik i dagligdagen hos sådan en fisker. Her kan man så tilberede sin mad, som man har fanget, og så får man selvfølgelig de sociale relationer til, som vi har sagt før. Der er en competition, hvor det kan være andre virksomheder, som også er en form for turistattraktion ude ved udkants Danmark, som også kunne være fristende ud over vores oplevelsesinnovation. Og her tilbyder vi så en ægte oplevelse, som ikke er opsat, men som faktisk er baseret på andres dagligdag. Styrkerne ved vores innovation, det er, at man oplever hverdagen i udkants Danmark, og ikke blot blandt almindelige mennesker, men også ude på havet, hvilket er en sjælden oplevelse. Man får lov til at fange sin egen aftensmad, hvilket tilbyder en værdi i form af, at folk de kan føle stoltheden ved at fange deres egen mad. Så får man sociale relationer, som vi har snakket om, og lære, hvordan man kan tilberede fisk og andet på havet på nye måder, som de gør det ude i udkants Danmark. Svaghederne ved vores innovation, det kan man så sige, at fiskemændene de måske ikke nødvendigvis har lyst til at tage turister ombord. Så det ikke, de højst sandsynligt ikke vil fange lige så mange. Men det er jo så det, at vores innovation den så skaber nok værdi til, at det vil kunne betale sig for en fiskekutter. Dog har vi så valgt, at vi vil købe vores egen fiskebåd, så vi skal egentlig bare have hyret nogle fiskemænd. Der kan være fare for uheld, og der skal vi selvfølgelig være forsikret. Og så skal vi have nogle eksperter indover, som kan vurdere, hvornår vi kan tage ud og sejle. Og vejret kan altid selvfølgelig være en svaghed. Muligheder det bliver, at man kan lave bedre mad, og en slags overlevelsesegenskaber på havet, og det sociale fællesskab. Og truslerne, som vi sagde før, det er jo selvfølgelig de andre turistattraktioner, hvor folk må vælge, hvad for nogle oplevelser de vil vælge ude i Danmark. Vi har så lavet en hjemmeside, hvor man så kan melde sig op på det her, hvad kan man sige, den her tur. Vi har sat båden til, at man er 10 personer per tur. Så ja, den er meget nemmere tilgængelig. Ja. Så for at det er en rigtig god oplevelsessituation, så skal det udfylde sådan 4 niveauer her. Hvis du udfylder alle 4, så betyder det, eller så har det i hvert fald en god chance for at være en god oplevelsessituation. Så udviklingen af selvstændige oplevelsesprodukter, det er jo så selve vores oplevelse her, som er kommet ud på fiskekutteren. Så den er tjekket. Og så er der en udvikling af oplevelsesorienterede aspekter og produkter med en anden primær funktion. Og på den måde, eller her i den her innovation, der har vi så tænkt over det, at det kunne være, at man kom ud til sådan en kro, og så fik man det tilberedt der, som også er sådan en sekundær ting. Og at man fangede fiskene, som så også kunne være, altså det skulle få lov til at spise den bagefter. Ja. Udviklingen af oplevelsessteder, den kan diskuteres på en måde, om den er en del af vores oplevelsessituation. Men vi får i hvert fald nogle lokationer, som er en del af den her oplevelsessituation. Og vi har ikke nogen supplerende tilbud, som kan fastholde mindet om oplevelsen. Men der kunne man dog få en ekstra vin med hjem, eller et billede fra den her fisketur, som kunne holde på mindet.
Vi har, for at vurdere vores innovation i den her Pine Gilmore figur, så kan man se, hvis man kigger nederst til højre ved eskapisme, den er meget relevant for vores i form af, at folk skal være aktive i den her innovation her, og det er ligesom en anden virkelighed, de kommer ud i. Æstetikken, det er også det med, altså de kommer jo et helt nyt sted hen, de kommer til at være på havet, hvor havet i sig selv er en, hvad kan man sige, en oplevelse og noget spændende. Underholdningen, det at føle og sanse delen af det, det kan man sige, det er oplevelsen på havet af, at man er andet sted henne og kan føle og mærke luften. Og uddannelse og lære, der har vi tænkt os, at de fiskemænd, vi skal ansætte, de skal være kundevenlige og orienterede, hvor de kan sådan lære fra sig omkring, for eksempel hvordan man binder et eller andet nogle forskellige knob, eller tilbereder fisk, eller hvad man skal gøre på en båd for at fange bedst fisk, eller hvor man kan finde fiskene nemmest. Så derfor så vil vi sige, at vi er godt nær det sweet spot i midten, hvor vi har dækket vores oplevelsesinnovation ind på alle sider her. Jamen så har vi lavet en validering af vores innovation, og politikken siger, at udgangen emner på den ene side af ro, autenticitet og tradition og en form for ren kontakt mellem mennesker hver især, såvel som mellem menneske og natur. Så har vi et citat fra Thomas Martensen, som er ekspert, som siger, at oplevelseforbrugere søger i stigende grad ro, nærvær og indsigt. Og i fremtiden bør naturformidling gøre naturen tilgængelig på en lænsom måde, med respekt for stedets kvaliteter og med blik for at involvere brugeren i en naturlig oplevelse. Naturformidling til fremtidens oplevelsesforbrugere handler om at skabe meningsfulde oplevelser af ægte, uberørt natur i landskabet, lige der, hvor kvaliteterne er. Så har vi Theas far, som synes, at det kunne da være en hyggelig familieoplevelse. Så derved så kan man så se, at vi i hvert fald vurderer, at vores oplevelsesinnovation har et potentiale i forhold både til brugere, så vi kan se positiv respons, og fra en generel vinkel med en ekspert, Thomas Martensen. Ja, vi har lavet en lille regnestykke på det, hvor vi har vores indtægter, vi går ud fra, at der skal være 10 personer på båden, og det skal komme til at koste 1100 per person, da det er en heldags tur, hvor du både får tilberedt mad, og du får en tur ud på havet med professionelle fiskere. Udgifterne ved det er båden, vi har fået en båd til 675.000, og forsikring og redningsting, vi tager, skal ligge omkring ca. 150.000, har vi regnet frem til. Det giver en sum på 825.000, og en havneplads per år kommer til at koste 12.500. Vi har vurderet, at med inklusive ferier og weekender og en ugedag, så har vi regnet frem til, at vi cirka kan køre i drift 176 dage om året. Det vil tjene os cirka 1.064.000 efter skat, hvilket vil give et overskud på 83.000 efter det første år. Og det vil selvfølgelig stige, da vi ikke skal betale for båd og nyt redningsinventar efter andet og tredje og fjerde år. Selvfølgelig er der noget vedligeholdelse, men det kommer slet ikke til at komme op i den prisklasse. Derved kan vi så vurdere, at vores innovation vil skabe værdi fra starten af. Det var alt herfra. Tak skal du have. Ja, det er godt. Kom,